Den forestiller en lille rasende og ked af det tegner, som står her og banker en blyant ned i mundingen af et maskingevær. Altså, det er jo rent terror. Det er jo meningen, at man skal blive skræmt. At man bliver nødt til at fortsætte og selvfølgelig insistere på at tegne alt det, man synes, der skal tegnes. Hvis ikke det var så sørgeligt, så er det også fuldstændig grotesk og komisk, at man svarer på tegninger med maskingevær. Altså. Jamen, det er en hyldest til de her mennesker, der har betalt den højeste pris, altså simpelthen har betalt med deres liv for ytringsfriheden. De er selvfølgelig døde og bliver begravet på et eller andet tidspunkt, men ytringsfriheden skal have lov at leve videre, og vi skal stadig stå vagt om den. Hvis en tegning begynder sådan, at det begynder at kilde på en måde, så tænker jeg, at det her, kan jeg være det her bekendt, så tror jeg faktisk, at jeg er på vej i den rigtige retning. Så, fordi ellers så bliver det tandløst. Det skal gøre lidt ondt. Og vi skal gå til stregen om måske endda en gang imellem går over stregen, for at finde ud af, hvor stregen er. Ikke? Det var en flok danske bladetegnere, og vi var nede på besøg på Charlie Hebdo, på deres redaktion. Det her er ham, der hedder Kaby, som var en af dem, der er blevet slået ihjel. Det er fuldstændig surrealistisk, altså, at det er meget svært at forstå. Religion er jo en enorm magtfaktor, og derfor er det også noget, der skal gøres grin med. Det at blive drillet, det er en måde at blive inddraget på. Hvis man opfatter folk som nogen, der ikke kan tåle at blive drillet, det ville da være det værste, der overhovedet kunne ske for folk. Altså, så er man da virkelig skubbet udenfor. Hvor er grænsen for, hvad folk bliver provokeret af? Den rykker sig jo hele tiden, og det skal vi jo også afsøge. Som tegner herhjemme, der kan man jo ikke bare begrænse sig til at lave en slags tegninger. Vi er satirikere, og vi laver karikaturer. Folk skal have plads til deres religion og deres holdninger, men vi skal alle sammen kunne være her, og derfor synes jeg, det er vigtigt, at vi kan diskutere de her ting på en ordentlig måde. Den kamp for ytringsfriheden, som de her mennesker har givet deres liv til, den er jo opgivet, hvis ikke vi ligesom bliver ved